No. Hi, Sam. I'm a little pizza. Don't have a name. Hello. No salary. Hello, over here. Det er hoppeball. Hvorhen? Har du vært derhen? Var det sjovt? Hva har du lavet? Jeg har hoppet på hoppeball. Var det sjovt? Drengene spørger altid, hvornår vi skal lave YouTube-kanal. Så vi starter nu. Ikke mig. Ikke dig. Men det her, drengen. Mm. Så vi starter nu. Hvad har I ellers lavet? Vi har spillet bold. Nam, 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 nam. Spiller du også bold? Ja. Ja. Og vi har cyklet i dag. Hvor langt? Til Ivers Kilo, og tilbage igen, så 4 kilometer hver. 4 kilometer hver? 8. Ej, hvor er I seje. Det er faktisk 16 kilometer på cyklen også. Fordi der er 4 kilometer fra lille til større, og større til lille. I er så seje. Nu vil jeg lige se dig, din lille tandløs. Tandløs! Må jeg sige dig? Må jeg sige dig? Gik I bare gæt den nikker? Jeg må jeg også gerne! Jeg vil gerne! Pingvart, der vil svare lidt, det er godt. Jeg vil gerne! Og min mand kan man lade deres aberine af, at der er mit tjekker på YouTube-kanalen, lige sådan at suge. Man er gerne, der tjekker på. Jeg skal lige høre. Er I i godt humør alle sammen? Ja! Er der nogen, der er sure? Ja! Jamen, dem, der er sure, de kan godt gå med de samme. Ja. Men der er heller ikke nogen af de voksne, der er sure, vel? Lidt sure tær, måske? Nå, inden vi kan komme ordentligt igen, 2-3. Hop, så sagde jeg, så er hun... Er du for tung i rumpen? Så lidt længere. Okay, så hopper hun op. Vi siger 1, 2, 3. Hop, så sagde, og så... Vi siger lige 1, 2, ja. Er det farligt? Det er ikke farligt for Lars Gustav. Nej, nå, vi kører videre. 1, 2, ja. Plaster, hvorfor? Jeg kan sætte det på din mund, så du kan tige stille, hvis jeg havde plaster. Vi har da ikke plaster i cirkusharen, vel? Så, nu kan jeg ikke mere. Kan du lige vise mig, hvordan man gør den der? Hvordan kommer den der? Ja. Hvad skal I? Skal til Lalandia. Skal det til Lalandia? Vi skal på noget sådan vildt. Vi skal til at hoppe. Wee-hee! Whoa!
Is hij maar aan het spelen, Lillers? Is hij maar aan het spelen, Lillers? Dus een keer is hij maar aan het spelen. Ja. Yeah.
Luca. Tiens, pas de problème, mais je... Mmh.